Velkommen til VE Designer Kursus gratis introduktionsvideo. I den her video vil vi fokusere på øjnene, og hvordan du fremhæver øjnene i forskellige fotografier. Kan bruges f.eks. hvis du arbejder med modeller, eller skal have et billede af dig selv, og du gerne vil have dit portræt til at se mere livagtigt ud, være mere intenst. Det er altid øjnene, vi kigger efter, når vi ser på et billede. Det er som regel altid der, vores egne øjne falder, så snart vi åbner et billede. Så det er rigtig vigtigt, at når du sidder og redigerer i et portræt, at du giver en del omtanke til regionen omkring øjnene, og hvordan du får dem til virkelig at se intense ud. Og det er det, vi skal lære i den her video. Der er mange måder at gøre det her på, og den måde, jeg viser dig nu, er bestemt ikke den eneste måde at gøre det på. Men den giver dig en del kontrol, og lader dig altid ændre alle de ting, du kommer til at lave undervejs. Du har altid mulighed for at gå tilbage og ændre rundt i dem, og gøre det kraftigere og mindre kraftigere osv. Det kan være rigtig, rigtig nyttigt, hvis du får en rettelse tilbage, for eksempel for din kunde, så siger at jeg vil gerne have den lidt anderledes. Så kan du nemt gå ind og lave det om. Du sidder ikke fast i, hvad du har gjort. Okay, det første vi ser på, det er det hvide i øjnene. I det her tilfælde, hvis jeg lige zoomer ind lidt, så har hun faktisk ikke særlig mange røde plamager i øjnene. Hvis hun havde nogen, så ville det være en god idé at gå ind med dit clone tool, og så fjerne de røde plamager i øjnene, så man ikke, så de ikke er i vejen, og de ikke tager fokus væk fra iris. Det næste er, at jeg vil gerne have hendes øjne, de hvide i dem, til at se lidt mere intens ud, lidt mere lyst og hvidt. I øjeblikket er det meget udvisket, og det falder i et med alt, der ligger omkring det. Og jeg vil gerne have det hvide til at stå frem mere. Så for at gøre det, er det første jeg gør, at duplikere mit lag herover. Jeg trykker Ctrl J. Derefter, så putter jeg en maske på det her lag. Og i øjeblikket så er masken hvid, det vil sige, at alt i det her lag kan ses. Så ved at trykke Ctrl Backspace, fylder jeg det med min baggrundsfarve. Og den er sort, og det her lag kan ikke ses. Det jeg så gør, er, at jeg går ind i min blend mode og vælger screen. Det der så sker nu, er at hvis jeg går ind og tegner på min maske med mit brush tool med en hvid farve, så kan I se, at screen gør billedet meget lysere. Og det er selvfølgelig alt for kraftigt, det der lige er sket, men vi kommer til at ændre det. Så hvis vi zoomer ind, og jeg lige undoer, hvad jeg har gjort, så kan vi gå ind her nu og begynde at tegne på hendes øjne. I det hvide kun. Du behøver ikke være alt for forsigtig, for vi går alligevel igennem det her med viskelederværktøjet, efter vi er zoomet ud og retter til, der hvor det ikke skal være lyst. Gør det på begge sider af øjnene. Og zoom så ud igen til, hvor du kan se hele billedet. I øjeblikket ser det jo rimelig voldsomt ud. Hun ligner som hun har et lys bag øjnene. Og det skal vi selvfølgelig have væk. Så først kører vi lige omkring øjnene, så der er ikke noget hvidt, der lyser udenom. Og det er rigtig, rigtig vigtigt, at du holder dig ude i sammen væk på billedet, så du kan se, hvis ikke hele billedet, så i hvert fald størstedelen af billedet, fordi det er sådan, de fleste mennesker kommer til at se dit portræt. Det er langt væk fra, og hele billedet i et. Jeg kan zoome lidt ekstra ud. Og du går så bare ned i din opacity lag, og begynder at skrue ned, indtil du har noget, som ser en del mere naturligt ud. Og normalt skal du nok ligge mellem en 25 til en max 35. Alt over det begynder at blive meget urealistisk. Så vi sætter den på en 32 måske. Virker lidt kraftigt. Sådan der. Så har vi allerede en meget mere intens form for hvid farve. Så gå ind og sørge for,
at iris ikke bliver påvirket for meget. Det næste er hendes brune iriser. Og hvis vi igen zoomer lidt mere ind til omkring måske 200. Og nu går vi ned og lægger et nyt justeringslag på, og vi kommer til at putte en, der hedder levels på. Du kan også bruge curves, men levels er en del simplere, og det er begrænset, hvor meget kontrol du egentlig har brug for. Og du gør det samme igen. Du udfylder masken, som allerede er lavet, fordi det er justeringslag, med sort, så det ikke påvirker noget. Så bruger du din brush tool til at tegne med hvid, sådan så at du markerer, eller afmasker øjnene herinde. Lige skrue en del kraftigt op, så vi kan se, hvad der sker. Lige nu ligner hun jo en eller anden vampyr eller et eller andet, men det skal nok forsvinde. Som du også ser, så er der nogle refleksioner i hendes øjne, og man kan godt være... Nogle gange kan man godt have lyst til at fjerne de refleksioner, men ofte så er det de små detaljer i billedet, som faktisk får dem til at se ægte ud, så du kan gå ind og fjerne refleksionen og bare lave hendes sorte pupil og fikse iris omkring det. Men lad endelig sådan nogle refleksioner være, hvis de ikke er forkerte, eller hvis de ikke viser en eller anden person, der står med et kamera og tager billedet for eksempel, så lad endelig sådan nogle refleksioner være, for de giver bare ekstra liv i billedet, for øjnene til at virke virkelige. Jeg skal bare sørge for, at det kun er irisen, der bliver valgt. Irisen. Og så lad os skrue en D ned for den nu. Det vi vil have er bare at øge kontrasten. Og igen, zoom ud, når du arbejder med det her, så du kan se hele billedet. Allerede der har vi en del bedre øjne. Meget mere intense. Lige gøre dem en lille smule mere kontrastet. Og det begynder at se meget godt ud. Sådan så det ud før. Sådan ser det ud nu. Det kan godt være, at det hvide er lidt for kraftigt, men jeg ved ikke, hvor nemt det er for jer at se i den her video, hvor dårlig kvalitet video kommer til at være, så det bliver lidt mere kraftigt, så I tydeligt kan se, hvad der sker. Man kan altid skrue ned for screen, hvis du vil ændre det hvide i øjnene. Det er ikke noget problem. Men vi lader den stå på 26 for nu. Som du kan se allerede nu, så er vi allerede kommet et godt stykke af vejen for at få hendes øjne til at virke meget mere intense. Men en af de ting, som virkelig tager fokus væk fra øjnene, er, at hele billedet, inklusive hendes ansigt, er rimelig udvasket, rimelig blødt ud, som det hedder. Og en god måde at fikse det på, det er ved at bruge en form for sharpening metode, som inkluderer vores high pass. Og high pass findes herinde. Det er et filter, findes under other og high pass. Og hvad det filter gør, hvis du tager og trykker shift, ctrl, alt, e, så tager du og laver et nyt lag, alle de lag du har, og laver et helt nyt tomt et, uden du mister de andre lag. Og den hotkey var ctrl, alt, shift, e. Og hvad high pass gør, er at tage det lag, du står på, og få det til at se sådan her ud. Og det ser jo rimelig forfærdeligt ud, og hvad kan man dog nogensinde bruge det her til? Men det gør, er, at det fremhæver linjer i hendes ansigt. Ja, i hvilket som helst billede, for den sags skyld. Og det gælder om at finde en radius, som passer nogenlunde. Det her er alt for overdrevet selvfølgelig. Vi bruger for en radius, som kun viser hendes, hvad kalder det, rynker, de mørke dele i hendes ansigt, uden at vi får alt for meget af de her lyse farver ind i det. Så 3,7 er alt for meget. Vi skal ned på omkring en 1,5 cirka. Så har du de mørke kanter, og du har ikke for mange af de lyse kanter. Det er ikke for overdrevet. Du kunne nu, hvis du vil, faktisk gøre hele dit billede skarpere ved at bruge det her high pass, men vi fokuserer kun på øjnene nu. Så hvad vi gør, er, at vi tager vores lasso-markeringsværktøj og klipper området omkring øjnene ud. Bare groft, det behøver ikke være særlig godt på nogen måde.
layer via copy, har et nyt lag, og så fjerner du det. Hvad du så nu gør med det her high pass er, at du går ind i din blend mode, så vælger du overlay, soft light, hard light, vivid light, linear light eller pen light. Og de giver hver deres egen måde. Så hvis jeg trykker overlay, så kan I se, jeg kan lige zoome lidt ind, så det er nemmere for jer at se, hvad der sker. Som I kan se, så frembringer det alle kanterne i billedet og får hende til at virke meget skarpere, end hun var før. Og hvis jeg har valgt soft light, så har den gjort det samme, men det bliver meget mere blødt, meget mere naturligt. Så hvis du vil have en meget kraftig kantfremhævning, så vælg overlay, midterkraftig, soft light, og du kan lege med alle de forskellige former for light metoder, for at se, hvad du bedst kan lide. Så med vivid light får I nærmest til at virke gammel. For nu bruger vi bare soft light, for det er en del mere naturligt, og det fungerer rimelig godt på det her billede. Det næste vi gør er at tage vores viskelæder og begynde at slette alle de dele, som vi ikke vil have. Den markering. Og alle delene under hendes øjne, ude i håret og op på hendes øjenbryn. Sharpening tool, high pass toolet har det med at nogle gange fremhæve hendes rynker, hvilket vi jo ikke helst vil have i det her tilfælde. Kan I se, hvor meget den gør. Hvis I er i tvivl om, hvor meget I har slettet, så kan I altid bare lave blend mode normal og gå ind og slette det, I ikke vil have. Og hvad vi så har nu, er nogle meget skarpere øjne. Og hvis I ikke synes, det er skarpt nok, så brug som sagt overlay. Det vil fremhæve øjnene meget mere. Og husk, før I er færdige, altid zoome ud og se tingene i et view, hvor hele billedet kan ses. Vi har nu taget øjnene fra noget, der så sådan her ud, og gjort sådan her. Og det er en rimelig intens forskel. Der er selvfølgelig en masse andre ting, der skal gøres i det her billede. Der skal fjernes rynker, hvis du vil have det, eller der skal gøres skarpere kanter omkring hagen og munden og næsen osv. for at frembringe detaljerne i billedet. Men den her tutorial er kun omkring øjnene. Jeg foreslår, at hvis du gerne vil vide mere om portrætændring og redigering, så skal du tage en af vores Photoshop-kurser. Det avancerede kursus, eller det udvidede Photoshop-kursus, er lige noget for dig. Du lærer alle de forskellige blend modes og justeringslag og lignende. Så hvis du bare går ind på vores hjemmeside, www.vedk.dk, og hjemmesiden kommer op på vores skærm, eller på din skærm nu, så har du mulighed for at tage en af vores kurser der. Tak fordi du fulgte med. Jeg håber, du kan bruge det her på dine egne billeder. Og tjek endelig vores hjemmeside for nye gratis instruktionsvideoer, der kommer ud hele tiden.